Eller andre tror de gør, så det ikke blæser omkring. Hvorfor? Ja. Nej da. Det springer han til snart, mand. Eller ligger den derinde? Anders, ligger den derinde? Nej, det skal... Og den ligger der, det er godt. Nu, drenge. Ass Jack! Var det det? Men... Hvor våd var fint? Det kunne godt brænde, det der benzin, var der ikke? Det var jeg håber ikke, fordi jeg satte ild til papiret. Det var fordi, jeg fik fat i det. Det var, jeg tror du overhovedet, der kom ild i lejligheden. Jeg tror ikke bare, det var gnisten, der var. Hvad? Jeg tror ikke kun, det var gnisten egentlig, der var. Det er sikkert, hvad? Lort der. Nej, du fik det i papiret. Nej, er du sikker? Ja, det mener jeg. Så ved jeg, nej, jeg tror slet ikke, det Skal vi prøve at se den der? Det var, jeg skulle bare væk. Hvad med at finde en til at gå ud, vi redigerer i?